Okay, i dag er dagen, hvor jeg har tænkt mig at lave en Dana Live, så jeg kan se, hvordan det er at bo hernede i Singapore. Klokken 9. Jeg er lige stået op, og jeg har time klokken 10. Så det første, jeg skal, det er i bad, og så skal jeg have noget morgenmad, og så skal jeg til time. Okay? So I'm sitting here eating breakfast with Noah and Kevin and Natalia, and she's having the same as me, cereal. I also have cereal and a toast. Yeah man, everyone's just love the journey through life. Altid lige husk at fylde lidt vand her om morgenen. Det er varmt. Okay, så er vi at være der. Det har taget 10 minutter at komme til team. Måske lidt mindre faktisk. Og det er hernede, min team ligger. Det første jeg skal have, det er fundering, hvor vi har om shallow foundation lige nu. Der har vi 2 timer, så til klokken 12, så skal jeg have noget frokost bagefter. Okay, så er vi lige blevet færdige med vores funderingsklasse, og jeg har haft den sammen med Lærke. Lærke, du må gerne lige kigge. Okay, så er vi på vej til Techno Edge, som er vores visested her i engineering. Og noget af det første problem, man kan løbe ind i, det er at finde sig et bord, for der er fucking mange mennesker. Så det gør vi lige først. Okay, nu skal jeg hen og have mit yndlingssted her. Det er Mala Ramen. Det her. Og det er den der, jeg bedst kan lide. Nice. Mathias har stadig ikke lært at spise sine grøntsager. Tilbage til hans børnemenu. Den smagte ikke godt i dag. Det gør den aldrig. Du spiser den aldrig, Mathias. Det er ikke kun i dag. Nej, du gør ikke. Tak for at finde mig og Lærke har et dejligt hangout spot her, hvor vi sidder i nogle gyngestole og chiller før vores næste time. Vi skal til at øve os Vi tror i dag så vælger vi amerikanske stater. Vi har nogle amerikanske venner, vi gerne vil smadre i de amerikanske stater, men vi er ikke særlig gode endnu. Ja. Så det er planen. Michigan. Det er det, ikke? Ja. Indiana. Til venstre. Jeg er nu færdig med min sidste undervisning for i dag. Og nu har jeg tænkt mig at gå over til U-Town. Jeg har lige hurtigt også været hjemme og hentet mit badetøj. Selvom det er ret optimistisk på, at nu regner det altså. Så nu sætter jeg mig bare over i U-Town, laver lidt skole og håber på, at vejret bliver bedre, så jeg lige kan nå at få et dyb i poolen. Okay, so I just met all my friends. Hey, where are you over there? But I'm not gonna stop it with them. I'm gonna study with Omar, who sits over here. Men jeg kan bare snakke dansk til jer. Haha. Look who I found. Woo! Are you ready to study? Yeah.
Nice. You guys still vlogging? Den skal her. Okay, det regner lidt, men det tordner heldigvis ikke, så poolen er faktisk nok åben. Det kan man se på, der er sådan en lille pære deroppe, som lyser, hvis det er tordenvejr. Som man kan se her. Nice. Det var hernede, vi studerede. Så tager vi lige hurtigt en pause, ikke? Okay, back to studying in the study room. There's not a lot of people here. I'm mostly sitting in there. So I'm pretty much alone out here. Så er det aftensmadstid. Det ser lidt der så ser ikke helt godt ud. Okay, der var 2 muligheder i dag. Jeg har taget den her, og Omri og Natalia har taget den her. Viser helt sikkert bedst ud. Og så har vi også alle sammen fået en bubble tea. Cheers! Cheers! Cheers, guys. They just in Danish. Okay, jeg skal i byen nu, og jeg har 5 minutter til lige at skifte, få noget andet tøj på. Jeg skal have lange bukser på, og så skal jeg mødes med de andre. Det tog mig cirka 5 minutter at gøre mig klar, så er vi klar til byen. I am vlogging it right now. Okay, så er vi på klubben. Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det er virkelig fedt. Det ser ud over hele Singapore. Så nu er vi på vej hjem af. What are you doing right now? Okay. Good night. That's probably not going in.